Hermed stryger jeg kommandoen og lader sejl og skød stå og afleverer skibene fri til Spangvangsgård. På Hornbæk Kirkes vegne takker jeg for vedligehold og istandsættelse af kirkens skibe. Jeg har styr på den her. Langsom op. Sådan. Så er der løft og tage den på gulvet. Er der en anden, der giver sig færdig også? Nej, skal vi tage det foran. Man kan ikke bare hive den op. Vær lidt, rolig. Jeg kan ikke se. Ja. Så er den fri. Den er fri. Så er den klar. Kan vi stå der, eller sætter den på bordet? Ja, fint. Så ved jeg ikke, om vi skal... Jeg skal bare løse det sæt i år. Men så, den skal vi nok have med. Vil du have den op? Jamen. Den er også bundet fast der. Den er bundet fast. Hvis nu de skal op igen, kan det så ikke lade sig gøre, at de hænger et eller andet sted? Ligesom den gjorde på den anden. Kan vi lægge den hen over rædet? Det bliver vi nødt til. Jeg går lige med for. Pas på Mads, Thomas, når jeg skal ind under døren. Pas lige på højden her. Det er dig, der styrer det, Per. Ja, jeg holder baghovedet koldt. Hovedet koldt? Ja, baghovedet. Gør døren høj, gør porten ned. Så er der langt til op. Men vi har haft en kompresse. Vi kan gå med det samme. Jo, vi gør det. Vi mangler noget af det der vand her nu. Så er der højde herude, ikke? Puha, det var ikke klar til at... Vi kommer igen om lidt. Det gør vi. Vi skal ikke så langt. Og går overvej. Jeg synes, jeg er fint. Ja, så er den. Men det ville hun godt. Så er den på plads. Ja. Jeg sagde så til hende, at vi putter med nogle bunker med navn på. Skal jeg gå foran her og så? For vi kan dog ikke tage godt. Jeg kan godt være med, bare hvis du holder det åbent. Men vi skal ned under den her. Kan du se den ikke her? Ja, ja. Hvor meget skal vi ned? Det er fint. Fint der? Ja. Og kæft, det er ikke mindre, vi skal være. Det var sgu da. Ja, det er den mast der, den øverste. Men den knækkede sådan, du ved, sådan, jeg satte den bare sammen. Det er ligesom et brækket ben. Ja, altså den er trævlet, så det er bare en limplast. Så. Nej. Jeg har noget der, den grønne, det der forbrug, det sådan noget. Ja, det er skide godt. Det. Ja, hold det godt. Her er det ikke noget problem. Kan du se den her? Ja, nu stopper vi lige. Det kunne ikke gå løs. Stopper vi lige. Jeg skriver på. Tredje dag, der lagde jeg beskeden.
så var han i USA, og det var midt om natten, når jeg ringede. Har du godt set det? Ja, ja. Det skulle også nøde i på et stykke, mens vi transporterer det sidste stykke, som man skal om i det. Det kommer, at der bliver nogle forsikringer på sin del. Det er faktisk ikke så tæt i rækken som dame. For se, der er masser af mere hvide. Det må du have mattet over. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Det mener du ikke? Men det kan godt passe, den gamle han har malet den op. Den anden side? Ja, for eksempel. Jeg skal lige rundt en gang først. Jeg holder det her. Jeg holder du. Fint. Men det kunne du ikke klare baglæns, det der. Så skal jeg være hurtig, du ved. Ja, der er røget lidt der. Den skal op og hænge her. Den skal sidde der, ikke? Se der. Jeg afleverer nøglen. Yes. Det er ingen problemer her. Det kan vi sgu sætte ind på bordet. Ja. Nej, det sætter vi der. Nydeligt. Sort halvt op. Hvor på den ene? Ja, det var herovre på den der side. Nå. Og nu i aften, så går jeg ud for, eller på mandag, så skal vi have et kamera ind i den og se, hvordan den ser ud. Og så skal vi have sprøjtet lidt gårde ind i den med sådan en spraypistol, så ja. Prøve at forebygge. Den er fuld af orme. Den er meget medtaget orme. Alle vejen er der orme. Man kan selv se hullerne op i dækket alle vejen der, hvor de har kravlet igennem. Og man kan stoppe det, eller de er døde. Det er ikke, men så har vi da gjort det for at bevare det i hvert fald. Ja. Så må vi se, om det kan holde 25 år til. Ja. Skal ikke bare lige tunge lige i munden. Ja, der er ikke nemt at komme til. Og så må man gå efter med en sort pensel bagefter. Så har jeg været det hele med det? Jeg er bange for ikke, at jeg kan få mere med. Altså, min bedstefar har jo haft det hjemme to gange, og min far har haft det to gange, og det er så anden gang, at jeg har fornøjelsen at sætte Anna i stand. Og det er jo stort set samme tur som sidste gang på 25 år siden, hvor at det meste arbejde, det er jo rengøring og rik og få frisket lidt op på farverne. Der er blevet skiftet noget tovværk i rikningen. Og det er jo stort set det, der har været at lave på denne her. Vindposen, den skulle lige repareres lidt. Der var kommet lidt skade på den ene af vingerne, så den skal lige ordnes, så det ser pænt ud. Og så herovre bagved, der sidder Per. Hvad er du så gang i, Per? Jeg maler soldaterne til Ceres den store der. Er det ikke noget af puslearbejde, det der? Jo. Man skal ikke ryste for meget for fingrene, så de skal males her tre gange. Så vi har fundet en ny farve, så de bedre ses i rækken.
Ja, den er måske lidt mere blå, den her, end hvad den var. Så, men så skal man male bukserne bagefter hvide. Så det er sådan lidt af et puslearbejde. Okay, du kan lige fortælle mig, hvad har du gjort ved Frederik den 6. der? Jamen, vi har jo startet med at gøre den ren. Den var meget støvet af den der, så vi har pustet den lidt og vasket den af med lidt sprit og vand de steder der. Og så har vi frisket malingen op. Meget er ikke malet. Rikken har fået lindolie, og masterne er malet. Og ja, så var vi lidt i tvivl om kanonerne, for de var sølvbronzerede. Og der kunne vi se inde, længere inde, at de havde været sorte, de nederste, og grønne, de øverste. Så det har vi altså valgt at bringe tilbage, som det var. Og ligesådan ankrene, de var også sølvbronzerede. Så dem har vi malet sorte igen, som de var. Ja, hernede var der faldet et bord ud. Søm havde sluppet, men der er ikke noget søm i, så vi måtte lime det på. Ja, der har været lidt reparationer på rækken. Den er temmelig mør på det gamle skib der, så man skal nok, måske ved en senere lejlighed, skifte en del af det. Vi har altså repareret noget, men der er stadigvæk noget, der er mørt. Så. Og du har også været med, Per Fritsen. Ja. Hvad har du så taget dig af her? Jamen, jeg har hjulpet lidt til med rækken og smøre den lidt, sådan hvad jeg nu kan. Og så har jeg lavet sådan to nye repstiger her. De andre, de var helt rådne væk. Så det er sådan lidt, hvad jeg har gået og lavet ved det. Det har jo været en fornøjelse at komme her nede hos Kjeld og gå og få en hyggelig snak om meget andet end skibene. Men det har været meget sjovt at komme hernede, og det har været en god idé, at vi har fået skibene til Hornbæk, i stedet for at de er blevet sendt ud i byen. Michael, du har lavet Mandal. Hvad har du gjort ved det? Ja, først har vi renset den af, som vi har gjort med de andre skibe. Så vaskede den rigtig godt ned, den her, for den var meget medtaget af alt for meget linolie. Og blandt andet så kom det frem, da vi fik malet eller renset masterne ordentligt, så var de fine brune indenunder. Og dækket hernede, der har jeg også renset helt af. Det var helt sort, og da vi fik renset af med sådan noget acetonedom, som opløste linolien, så kom der det fineste, flotteste plankdæk frem nedenunder. Ud af det her. Ja, nu klipper lige en tråd af, og så kan jeg prøve det sjovt. Ja. Det kan jeg gøre nu. Så vil jeg gerne have en tråd ud af det. Ja. Må jeg lige se, hvad jeg har af bredder her? Det skal være den. Den der er meget hvid. Den er så nærmest selvlysende hvid. Den er for meget. Er det ikke? Hvor har vi det store flag? Hvor mange skulle du lave dem der? To. Men der skal vi altså op til strygejernet, fordi der skal presses sølv. Jeg går lige op og tænder. Sig mig, skulle de slet ikke bruge de hvide? Nej, de skulle ej. Jeg kunne nok forstå, at de ikke skulle være hvide. Ikke? Og jeg har lige spurgt Jens Peter, hvad han ville mene, når man så sådan nogen. Ja, hvad sagde han så? Så sagde han, at de skulle da være hvide med rødt kors i. Ja. Hvad blev der af de der flagliner til vinklerne? Ja, dem har jeg skåret ved. De er skåret ned. Det er helt væk nu. Ja, men det hænger man over på den anden. Ja, der er det. Ja. Jeg har styr på, hvordan de flag skal sidde, ja, når engang de kommer. Så. Nå, I vil have flag. I skal få flag. Ja, det er det så. Fasanen og stormasten og fokkemasten eller gøsen.
Det er Gøsen det lille der. Er det Gøsen det lille? Ja. Og så er det på agter, ja. Bommen, og det der, det er toppen på fokkemasten. Men vi skal have en vimpel på den. Vi skal have en vimpel på den der. Og så skal vi have... Den er lige stor nok til Gøsen, den der. Så ligger der en ny vimpel. Hvad en til? Ja. Jeg kan se, der er to vimpler der. Der er gået kage i det. Ja, der er... Men det er den, der er både den nye og den gamle. Gamle. Men de er ikke ens, de to? Ah, det er stort set. Ja, det er... Så er der... Så er der et flag til... Anna. Anna her, ikke? Der mangler vi mangler den lille trekant, den, ikke? Den er med. Og det var dem, der var hvide og røde, som skal være røde og hvide. Nej. De skal laves om i farverne, ja. Ja. De skal være ligesom de andre. Det er kun på Ceres, den ene er hvid. Ja. Så, hvor mange små flag? Så lad os lige se. Ja. Så lad os lige, vent nu lidt. Det er der. Nej, det var det var det. Ja, ja. Det var det. Ja, ja. Så var det sidste. Ja. Det var det. Så var det sort indenunder, ikke? Så kan man gøre det igen. Så det er meget lige varme. Hvor langt har man gået? Altså, det er holdt. Det er fuldstændig. Ja, det er helt bundt. Jeg kan så sikre, at der er Vi regner med, at borgerne er klar over der. Så er kursen særkrigt. Hvem har det håndtag? Det er mig. Så pak lige det der sammen og flyt de to på. Gør vi det lige også? Skal vi lige lidt længere ned? Vi skal lige passe på. Pas lige på masterne der. Den er ikke stille, ikke så lidt, den der. Hvor Og den er meget tung. Lige før man går i brædet. Men hvad med paraplyerne? Den har jeg her. Jo, du er der. Jan er der. Der er ingen problemer med masterhøjde. Nej. Derinde der må vi godt ned i knæ. Nå, men du går lige der. Jeg går her. Skal jeg tage her? Ja, du bliver helt nede. Ja, helt ned. Ej, længere ned. Og vi tager det her også. Ja, det går i. Går det? Ja, det går. Ja. Og så lidt her, ja. Så kan vi godt sige støtte i. Skal vi lige passe på tagrenden? Ja. Så vi holder. Ja, nej. Ja. Sådan. Det er bagbord. Bror. Som det hedder. Og så er det et stykke i, har jeg lige så. Ja, så er der lige karporten her. Ja. Her der er kun 5 cm. Pas ind i for. Der går lidt nu. Så rejser vi os. Ja, flot. Hvad? Ja.
Kan vi længe? Ja, det går, det går, det går. Pas på, pas på. Pas på toppen. Det går, det er. Det går lige. Nu skal det bare... Klar ved ankeret. Klar ved ankeret. Sikring. Gud. Gevær ved fod. Hermed stryger jeg kommandoen og lader sejl og bøg stå og afleverer skibene fri til Spangvang Skov. På Hornbæk Kirkes vegne takker jeg for vedligehold og istandsættelse af kirkens skibe. På kirkens vegne lover jeg at vogte dem for ildsvåde og anden ulykke. Der går vi. Pas på at se efter, jo.
Og lysekronen også. Det står fint der.